Han gik en rolig tur på landet, da han så dette gamle træet. Det lå der visnet og glemt af tid. Men det var noget mærkeligt. Stammen havde ikke råtnet, selv et år med regn og sol. Nysgerrig gik han hjem, hentede motorsagen og bestemte sig, jeg må finde ud, hvad som er inde i. Med en gang han satte sagen i træet, forandrede lyden sig. Det var som om træet ikke ville blive åbnet. Han fortsatte likevel. Lag for lag afslørte stammen noget mærkeligt, teksturer, som så ud som de skjulte tidens hemmeligheter. Pludselig stoppede han. Inde i midten. Det var ikke træværk. Det var noget andet. Et hulrum, som om nogen eller noget havde gemt noget der. Men det mærkeligste var vinden. Det var vindstille hele dagen, men akkurat der blåste det kraftigt, og sagen skruede sig af helt af sig selv. Han så rundt sig. Ingenting. Bare stilhed. Folk i området siger, ingen rør ved faldende træer efter solnedgang. Hvad med dig? Vil du åbne stammen helt? Skriv jeg tør eller aldrig i livet i kommentarfeltet.